Branden i Jonsens fyrværkerifabrik i Kolding var officielt en katastrofe, da størstedelen af de 2.000 tons fyrværkeri eksploderede. En snes huse og bygninger brød umiddelbart i brand. Kan I trække væk herfra? Det var kulminationen på et drama, der begyndte med melding om brand 14.02 i går. Men allerede 15.25 sprang de første containere med fyrværkeri med forfærdelige følger. Adskillige brandfolk, der arbejdede med slukningsarbejde på fabrikken, kom til skade, og alle måtte flygte. 6 tilskadekommende brandfolk blev indbragt på sygehuset, og 1 svært tilskadekommen er blevet efterladt i området. Og vi frygter, at pågældende er omkommet. Efter eksplosionen om eftermiddagen bliver der evakueret et endnu større område, og beboerne bliver bragt til enten familie eller til Årlykkeskolen. 760 huse er evakueret, 2.000 menneskers hjem. Og i aftes og i nat fik de mennesker, der prøver at begrænse skaderne, et førstehåndsindtryk af katastrofen. Det ligner som om, at der er sprunget en atombombe derinde. Det er ryddet. De omkringliggende bygninger er jævnt med jorden. Og vinduer er sprunget, brændt dernede. Og jamen, det ser forfærdeligt ud. I nat har mange været på sygehuset med røgskader og andre skader på grund af trykbølgen. De materielle skader overgår alt, hvad man har set i Danmark. Og for Jens Skov, der var inde i området ved den store eksplosion, blev det en dag, han aldrig glemmer. Jeg har da været så bange i mit liv. Jeg var helt overbevist om, at det var slut. Det kan lige så godt være ærligt at sige. Vi løb brandfolk, politifolk, ambulancefolk. Vi løb alt, hvad rammer og tøj kunne. Jeg havde en 60-årig dame under armen. Jeg er sikker på, at hun aldrig har løbet så stærkt i hendes liv. Det var forfærdeligt. Det var ganske forfærdeligt. Vi blev blæst om kul af trykbølgen.